Er menneskerettigheder en naturlig del af den danske kultur, eller er de direkte farlige? Den debat bølger frem og tilbage i pressen, og om lidt tager vi den her i studiet. Vi taler meget om menneskerettigheder. Det handler helt grundlæggende om, at Danmark har skrevet under på en konvention, som vi er forpligtet til at overholde. Ytringsfrihed, demokrati og menneskerettigheder. Der er ikke skyggen af tvivl om, at det her forslag selvfølgelig overholder grundloven og alle menneskerettighedskonventioner. Når Danmark går ud og siger, at vi vil kæmpe for demokrati, vi vil kæmpe for menneskerettigheder, vi vil kæmpe for, hvad vi nu vil kæmpe for, så nytter det ikke noget, at vi undervejs derhen af siger, så lader vi målet hellige middel. Og i øjeblikket går bølgerne højt mellem Dansk Folkepartis Søren og Marie Krarup og den borgerlige debattør Jakob Emchem Garma. Debatten kommer efter Marie Krarup i en kronik i Kristeligt Dagblad for et par uger siden proklameret, at menneskerettighederne er farlige for nationalstaten. Spørgsmålet er, om menneskerettighederne er med til at undergrave det danske retssystem, eller der er tale om en universel ret, som der ikke er nogen grund til at pille ved. Og så god eftermiddag til Søren Krarup, forhenværende folketingsmedlem, forhenværende præst og i den grad nuværende debattør, som det fremgår. Også velkommen til dig, Jakob Emchem Garma, CEPOS chefjurist. Lad mig starte med dig og et håb om, du måske kan svare på nogle af de spørgsmål, som Marie Krarup og Søren Krarup har rejst. Nemlig, hvorfor har vi overhovedet menneskerettighederne, og hvad skal de egentlig gøre godt for? Det er måske noget, der ikke står så præsent i den almindelige danskers hverdag, i hvert fald ikke i min. Så hvad er svaret? Jamen, altså menneskerettighederne har i over 200 år været en af de vigtigste dele af vestlig kultur. Vi kender det fra den amerikanske uafhængighedserklæring eksempelvis. Og man kan læse sort på hvidt, at grundlovens fædre var inspireret af menneskerettigheder i forhold til grundlovens frihedsrettigheder. Så de har basalt set været med til at skabe det fundament for frihed, som kendetegner Vesten og har gjort det og adskiller Vesten fra mange andre lande. Og derfor er de vigtige. Men og det her, at debatten måske bliver mudret, jeg anerkender en del af Søren Krarup og Marie Krarups kritik, nemlig at menneskerettighederne i høj grad er blevet ideologiseret. Det kan vi komme tilbage til, men hvorfor har vi dem egentlig? Jamen, går tilbage i historien og siger, vi plejer at have dem, siger du med nogle andre ord. Jamen altså, hvorfor har vi dem? Vi er inspireret til nogle frihedsrettigheder i Danmark, blandt andet ytringsfrihed, forsamlingsfrihed osv. Andre lande har ikke en tradition for det. Hvor vil man helst leve? Vil man helst leve i de vestlige lande, som alle sammen slutter op omkring menneskerettigheder, eller vil man leve i Kina, som ikke har den tradition, eller Egypten, eller Iran osv.? Og der mener jeg, at det er selvklart, at de har spillet en positiv rolle. Men det kræver, at det er et afgrænset menneskerettighedsbegreb, og det kan vi komme tilbage til. Krarup, du har ofte sagt, at menneskerettighederne er en form for religion. Det er jo ikke sådan, du har noget mod religion, men hvorfor er det, du bruger det udtryk? Forstår du, den vestlige retstradition, den er skabt af Magna Carta i 1215 i England. Det er den, der har skabt vores friheds- og retstradition. Menneskerettighederne er et religiøst fænomen, opstået i forbindelse blandt andet med den franske revolution, hvor der er tale om en religiøs, en total forståelse af tilværelsen, som bliver hævdet uden, at den er dokumenteret. Altså noget, man kan tro på eller lade være? Ja, læg vel mærke til, at forudsætningen for rettigheder, det er, at der er en lov. Menneskerettighederne har ikke nogen lov. De er en religiøs påstand, og fordi den bliver taget så højtideligt, så har den fået lov til at terrorisere hele vores udvikling, sådan at vi jo ser i dag, altså Danmarks lov og ret bliver sat til side, hvor som helst disse såkaldte menneskerettigheder, de kan mobiliseres. Og der har din datter, så vidt jeg husker, det var hende, der gjorde gældende, at de kan være farlige i yderste instans menneskerettighederne. Du er enig, hvad er det, der er farligt? Du ved, religion. Og det er en religiøs størrelse, disse menneskerettigheder. Religion, der gøres gældende i politik, bliver altid tyranniserende og bliver en trussel imod friheden. Og det er det, jeg siger. Vi ser det jo bevar mig vel i den vestlige verden. Alt, hvad der kan skydes hen over menneskerettighederne, kan terrorisere enhver regering og et hvert land, sådan at dets egen lov og ret bliver sat til side. Det er vidnesbyrdet om, at vi har at gøre med en religiøs størrelse, som ophæver vores frihed, og jeg vil sige vores lov og ret. Så I er uenige, kan jeg konstatere, både om, hvor menneskerettighederne kommer fra, hvad de har rødder i, og også hvordan de anvendes. Lad os lige tage det med, hvor de kommer fra først. Du var lidt inde på det. Er menneskerettighederne og dansk kultur, dansk grundlov, to sider af samme sag? Søren Krarup siger nej. Du siger ja. Altså, det man kan sige, det er, at grundlovens fædre var jo til jo afstand fra den franske revolution, som så den degenererede. Men de tog stadig menneskerettighedsdelen, og så gjorde de til et
nogle konkrete danske rettigheder, men det var stadig menneskerettighederne, de var inspireret af. De taler nærmest universalistisk visse steder i grundloven, og du kan jo heller ikke sige, at det er den franske revolution, der opfinder menneskerettighederne, når du kan gå til 1776, og du har den amerikanske uafhængighedserklæring. Du kan gå til folk som John Locke og så videre. Der er en helt naturrettighedstradition, som går helt tilbage til de gamle romere, som har inspireret menneskerettighederne. Så dermed er de i høj grad vestlige, og har jo altså i meget høj grad været udviklet i et med- og et modspil med kristendommen. Det virker vel lidt usandsynligt, at de her tænkere, som skulle lave en dansk grundlov, de ikke har været inspireret af mange af de bøger, der var det hotteste i Europa lige på det tidspunkt. Jeg har meget sympati for Mathias Gama, men det er fuldstændig forkert, hvad han siger. Disse grundlovsfædre, han nævner Grundtvig. Grundtvig har et sted sagt om valgretten, at den hører ikke til de utabelige menneskerettigheder, eller de umistelige borgerrettigheder, eller uundværlige folkefriheder. Det vil sige, når han taler om menneskerettighed, så er det simpelthen en rent relativ tale om, at vi lever i et retssamfund. Det er ikke menneskerettighedsstyrkelse. Menneskerettighederne blev til dels ud fra den amerikanske uafhængighedserklæring, men først og fremmest ud fra den franske revolutions menneskerettighedsproklamation fra august 1789. Og det er derudfra, at de vokser, og så bliver de efterhånden blandt andet på grund af 2. verdenskrig. USA, Franklin D. Roosevelt og hans overspændte kone skaber jo altså i 48 den menneskerettighedserklæring, som nu er et helligt skrift. Det er en ren religiøs bestræbelse, som tyranniserer almindelig lov. Kort kommentar, Emil Karma. Jamen altså, tag Winston Churchill. Var Churchill totalitær? Både under og efter 2. verdenskrig slog Churchill på, at Europas fremtid skulle blandt andet baseres på menneskerettighed. Lad mig citere din egen tidligere partiformand, Pia Kjærsgaard, som siger, at vi skal fastholde menneskerettighederne som et væsentligt udgangspunkt for vestlig, civiliseret vestlig tankegang. Tag en Ayaan Hirsi Ali, som kæmper imod islamisme i dag og påberåber sig menneskerettighederne. At Churchill, Kjærsgaard og Hirsi Ali totalitære... Churchill var modstander af menneskerettighederne. Churchill siger nej til Roosevelts forslag ude på Atlantahavet i august 1941. Så lad os hoppe videre til Pia Kjærsgaard. Jamen, jeg er da ikke. Pia Kjærsgaard må da have lov at sige, hvad hun vil. Det her handler jo ikke om partipolitik. Men jeg vil gøre opmærksom på, jeg skrev i 2002 en bog, der hedder Dansen og menneskerettighederne, og der har jeg trukket hele den historiske, principielle linje op. Og jeg synes, det var, i stedet for bare at komme med nogle fuldstændig meningsløse historiske påstande, som jo altså heller ikke bygger på noget, så var det da en fordel at tale om det. Vi når ikke så meget mere, men jeg bliver nødt til at spørge jer begge to her til sidst. Et samfund uden menneskerettigheder, hvordan ville det se ud for dig, M. Shingama, og du skal nok få lov bagefter? Jamen altså, jeg mener, at det er ekstremt vigtigt, at man holder fast i menneskerettighedernes arv, men samtidig... Fordi det er fundamentet for frihed og for retssikkerhed, for retsstat, men at samtidig, at de ikke kommer til at fylde alt, fordi det er der, hvor jeg er enig med Søren Krarup i, at de kan komme til at tilsidesætte demokratiet. Det kan vi komme ind på en anden gang, men uden menneskerettigheder vil der være mindre frihed i verden. Ja, og selvfølgelig skal vi også hjælpe. Altså, hvad med de kristne i muslimske lande, som i øjeblikket bliver undertrykt? Det er menneskerettighedssprog, vi må bruge der for at hjælpe dem. Kan vi undvære menneskerettighederne? Og vi skal det. Jeg gjorde opmærksom på, at den vestlige lov- og rettradition stammer fra Magna Carta i 1215. Vi har en retstradition, som virkelig er nødvendig i Vesten, og den religiøse tænkning, som menneskerettigheder indeholder, udgør en trussel mod det udtryk derved, at blandt andet Danmark kan ikke lovgive uden videre, fordi det skal hele tiden først dirigeres af menneskerettighedstænkningen. Jeg siger tak til dig, Søren Krarup, og også tak til Jakob Shingama.